Kender du følelsen af ikke at have den der ultimative glød og plom hud? Altså mine to yndlingsprodukter til lige at give det der fuldstændig som om man lige er blevet kysset lidt af solen og et lille hint af at der er godt vejr og huden bare er ultimativt fugtet. Det er kun to produkter, og det er rimelig nemt. Masser af hyaluron, altså masser af fugt. Fugten vil være med til at fjerne rødmen og sådan ting. Og så bagefter, så bruger jeg min AU Liquid Gold som en ansigtsolie. Åh, du kan både lave sådan nogle highlights med den, eller du kan bare ligesom gøre det, ligesom jeg har den i hele ansigtet. Den ultimative glød til din hud. Jeg har samlet dem i en lille pakke, fordi der er flere af jer, der synes, at sommeren er på held, og at man lige gerne vil beholde den der glød lidt længere, så har lavet en lille sammenpakke med lige netop HH og AU Liquid Gold. Og hvis du er hurtig, så giver jeg dig 40%